Når vi taler om svigt, mit hjerte bløder blik, bliver ord, skjuler sår, men viser spor, for det drypper, hvor jeg går, så de ser, hvor jeg bor. Min dør græder splinter, rammer min hud, suger sig ind, så jeg spørger min Gud, er smerte en integreret del af mit liv, eller er det måske bare min tur, mig der står for skud? Væggen stiger stift på mig, men siger ingenting, som om den kan se, hvor mit hjerte er på vej hen. Mine følelser former sig, bliver hård som den. Luk mennesker ind i mit liv, sker aldrig igen. Når vi taler om tillid, selv bag det blideste smil er der tænder. Og sig mig, er det et tilfælde, at venner rimer på fjender? For dem, du stoler allermest på, er tit dem, som vinder. Vender dig ryggen, når jeres glade stunder er noget, de glemmer. Så du til sidst står med tårer i dine hænder, og fra hvert nyt menneske, du møder, er det dem, som tæller. Vi har ingen lid til tillid. Selv små, søde, gule ællinger, som drager på udflugt i de mest uskyldige fortællinger, selv dem stoler vi ikke på længere. For kan du fortælle mig, hvorfor Aladdins hudfarve er mørk i starten af filmen, når han er fattig? Og hvid som sne, når han forvandles til prins, er der måske noget her, jeg har fat i? Når vi taler om fremmede, du er ikke ligesom alle de andre, nej, du er god nok, du har andre tanker. Føler mig beæret, jeg er ikke en af de andre, nej, jeg har andre tanker. Det vil sige, havde du ikke mødt mig, havde jeg jo bare været en af de andre. Du siger, det er så synd, at få af den ødelægger det for alle de andre. Jeg siger, dømmer du mig ud fra, hvad nogen gør, bør du forvaske dine tanker. Hvad er det lige præcis, de få ødelægger for mig? Andet end din opfattelse af de andre, altså mig. Når vi taler om det udstødte, vi lever livet farligt. Ikke på overhandlingsbanen, for de lukker os ikke ind på motorvejen. Derfor vi skaber vores egen, hvor selv de langsomste er at skrue sig målstregen. I leder, men I kan ikke finde os. I udvikler planer og strategier om, hvor vi er, men I kan ikke finde os. I analyserer, filosoferer, diskuterer, koordinerer, kalkulerer om, hvor vi er, men I kan ikke finde os. I kan finde skeletter for dinosaurer, som levede for millioner år siden. Så ikke sig, I ikke kan finde os. Med alle de timer, kurser og bøger, I læser, undrer det mig, hvorfor ingen af jer spørger os. Det er som at stå i timevis og prøve at sparke døren ind, og så til sidst indse, at den hele tiden har stået åben. Du havde bare et lukket sind. Du vil aldrig kunne finde os eller røre os med, hvor mange bøger du læser, hvor mange teoretikere og filosofer du kan recitere, for når vinden blæser. Og hårde tider træder ind, kan ingen teorier redde os, men et venligt ord, et smil. Nogle gange er der mørke, andre gange glade stunder, men det er her, vi bor. En plante har ikke brug for at få fortalt, den er en plante. Giv den vand, og den gror. Først der, jeg har mulighed for, ikke kun at finde os, men også at vinde os.